Vi startede Kontra Coffee i 2005, og den succes, vi har i dag, bygger blandt andet på god service, teknisk snille, fleksibilitet og nogle af verdens bedste råvarer. Kontra Coffee er et dansk kafferisteri. For os handler det altid om at få kvalitet i koppen. Fra vores kontor på Jernholmen knokler vi for at lave de bedst tænkelige kaffeløsninger. Vi er med hele vejen rundt om kaffen, for den bliver pakket og bragt hertil, og til vi rister, blander, opbevarer, mærker og transporterer. Intet er tilfældigt.